Og vi synes, at vores far, han er altså noget af en mand. Han er et godt menneske over for hans svenske og norske brødre. De skal ikke tørste. Og han har jo oplært os så godt, som han kunne. Det har han gjort på en god gammeldags måde. Han har gjort det ved at fortælle os nogle historier. Dem har I sikkert også hørt nogen af. Og derudfra, der kan vi jo så tage de guldkorn, som jo er ganske tydelige. Og så kan vi forme vores liv på baggrund af dem. Og dem vil vi godt fortælle nogle af i dag. Og Anders, skulle gerne fortælle den først. Ja, det vil jeg gerne. Ja, tillykke med dit tredje far. Det er sådan lidt langt liv, og du har lært rigtig mange lektier i løbet af det liv. Og du har givet dem videre til os. Og det bliver så det vigtigste, som forældre stiller nu, som vi tager til os, som vi gerne lige vil gengive her. Fordi, ja, og du har ikke mindst lært rigtig mange af de lektier, dengang du stødte rundt i Europa. Det havde vi i hvert fald, faktisk. Og der er en historie, som jeg synes var meget fin. Det er dengang, du kørte rundt nede i Polen i din trok. Der er ikke gas. Der er ikke mange regler nede i Polen. Der er dog nogen. Og det sker af og til, at der er nogle bekendte, der får øje på en. Vodka! Og de starter til ringen, og sætter efter far. Og faren tænker, vi kan nok ikke trække fra den. Vi må nok hellere lige gå ud og blive kanis ud. Og du går ud angiveligt til de her bekendte, og de er hissige. Vodka! Vi har lidt svært ved at forstå hinanden. Det er ikke helt samme sprog, vi snakker, men det er ikke første gang, vi er blevet taget ind til side. Men kan det nu også passe? Vodka! Lige pludselig. Så snakker dig om betjentene. Samme sprog er I bedste venner igen. Alt er, som det skal være, og du tænker typisk skolakker. Han går tilbage til dit job, og du går tilbage til dit. Det er mit job. Der skete fejlen så. Vodka! Pludselig er far i krise igen. Han går til et enkelt ord, som polakken forstod. Hvad gør man så? Der tænkes hurtigt, og bare han griber til den gamle løsning en gang til. Vodka! Sådan, så vil det problemet alle tilbage igen, og bare forsøge at undgå det skæbnesvangre ord. Fremover. Sådan lærte vi jo, og bare lærte det første lektie der. Og det er jo det hele grund til, at den her historie ved til os, så vi også kunne lære den. Nu deler vi den så med jer. Pointen er, idiot er et internationalt ord, og pas på, hvor jeg bruger det. Ja, fordi far, han har jo, som alle gode, jyske unge mennesker, brugt det meste af hans tid fri nede på en bar. Det gør vi også stadig i dag. Og det er jo ikke værre bedre, end at han sidder nede på Havlen Kro på et tidspunkt, hvor Jyllandsmesteren, nykåret i boksning, han går rundt og fører sig lidt frem. Så på et tidspunkt, så kommer han over til Benz. Her får han så at vide, at hvis han vil slås, så går han bare ud og kritter banen op. Så kommer far. Det er fint. Så den her Jyllandsmester i boksningen, han går ud og tager en bane op. Han bliver færdig. Sådan. Og så er spørgsmålet jo så, hvad forventer man så, der sker, når vi har sådan en kamp her? Ja, man kunne jo forvente, at Jyllandsmesteren, han jo ligesom havde fortjent hans titel. Men.
situation, der sker. Det er jo rent faktisk sådan, at den unge Bent, han tager ligesom prisen. Så bliver vi nødt til at se på en af de andre historier, som far han engang fortalte os. Eller ikke så meget fortæller, men det er noget med, at hvis en ung jysk mand han går op imod en tyrkalv, så er situationen lidt anderledes. Så vores morale er, at en tyrkalv, den er mere farlig end en jysk mester i boksning. Det kan man bruge til rigtig meget, hvis man oddser. Eller hvis man står og skal slås med den ene eller den anden, eller hvis nogen af de en eller anden grund skulle spørge, så ved vi det. Den sidste lille historie omhandler nogle pæne fløjelsbukser, far han engang havde. De var meget pæne, og hans far havde sagt, det må det beskidt. En dag fra hjem på folkeskole af, hvor Bent kommer gående, møder han en bølle. En rigtig slem bølle, som tænker, ham der, han skal have smæk. Og de fløjelsbukser, de er alt for fine. Da bøllen så endelig er færdig med at gøre Bents bukser møg beskidt og gå sin egen lyst i gang, kommer Ben jo hjem til hans far. Og han ser de fløjelsbukser der, og han er rigtig vred. Og han fortæller Ben en masse ting, som at hvis nogen vil slå dig, så slår du først, og du bliver ved med at slå, til de af kan gå. Et par dage senere, på vej hjem fra skole af, møder Bent bøllen igen. Og bøllen, han er jo stadig stor og ja, meget stolt af sig selv. Og tænker, nu skal han have tæsk igen. Men Bent, han husker på, hvad hans far sagde. Slå igen. Og det gjorde han så. Han slog på ham længe, helt ned forbi midtbanken. Hen forbi banegård. Op forbi parlamentet. Indtil en gang midt ned i anlægget et eller andet sted. Hvor bøllen ikke længere kunne gå. Stop det Bent. Det er slået. Og så gik han stille og roligt hjem. Det som vi så har fået ud af den, det er du ved at vinde, så bliv ved med det. Så det er tre livslektier fra far til os, og nu også alle jer. Først og fremmest, idiot, det er ikke sådan et ord. Så man ikke bruger overalt, hvis det er, som man ikke mener. For det andet, jysk mester i boksning, tyrkalv, vi vender tyrkalven. Og for det tredje, når man er i gang med at vinde, så skal man ikke stoppe. Ja, nu får vi gå ned, og så tager vi noget skål af for far. Far, længe leve! Hurra! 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 Så lange! Hurra! Kaffen, har du nogen?